Hej alle sammen, velkommen til. I dag laver jeg bare en lille caseåbning. Caseflikker. Ja, det er ikke skide godt sidste gang. Så ja, lad os starte med breakout. Der spiller rigtig mange over. Vi starter ud med en C. Eller noget. Så har vi en krone. Vi går forbi rigtig mange våben. Mac-10. Heller ikke værst. Jeg mangler en valg. Klok 18. Heller ikke særlig godt. Og det her det er den sidste case. Goddag. Vi tager lige den sidste. Jeg går ind og gør sådan her. Har jeg. Nej, prøv at få. Har jeg. Og nu 3. Godt. Der var lige den sidste. Kroma. Please. Stop. Yes, jeg har det. Jeg har den her. Sidste. Jeg fik lige skrabet mig sammen til sidste. Breakout case. Ikke så godt. Det var alt for caseåbning. Jeg håber, I kunne lide, og ja, vi ses.